Vi skal i den her video se, hvordan vi putter vores begreber på, vores kvartilsæt på vores boxplot. Den har allerede faktisk medianen herinde, der hedder A23. Den tror jeg lige vi fjerner, altså her under egenskaber. Den skal hverken vise navn eller værdi. Sådan der. Så har vi et helt bart boxplot her. Så vil vi gerne have nogle begreber på. Vi vil gerne have vores mindste værdi først. Og der begynder vi at skrive minimum hernede, eller min. Og så skal den vide, hvor vi skal have det fra. Vi har jo alle vores data herude i regnearket fra A1 til A26. Så jeg trykker på min liste der. Og så trykker jeg A1 til A26. Det er med stort A, og det er med kolon imellem. A1 til A26. Og så får jeg min mindste værdi herop. Og den kan jeg så højreklikke på og omdøbe til mindste værdi. Og så kan jeg trække den ganske let ind her, og så lægger den flot her over mindste værdien. Så har jeg en første kvartil her, jeg gerne vil have på også. Der skriver jeg Q1, og det er jo også fra en liste med rå data, så der skriver jeg igen A1 til A26. Og så kom den her, og den omdøber jeg så til første kvartil. Og trækker lige sådan ind her, og har så liggende her over vores første kvartil. Jeg kunne også lægge den her ned, det ser måske lidt bedre ud. Så har jeg en median. Så hvis jeg begynder at skrive median hernede, så spørger den mig også om det. Og det er jo også fra A1 til A26. Og den kalder jeg så for median. Bum. Ind med den. Så har jeg en tredje kvartil. Når nu første kvartilen var Q1, så må tredje kvartilen være Q3. Kom der, A1 til A26. Og den kalder jeg så for tredje kvartil. Og man kan ikke have mellemrum i navnene herude, så kommer de ikke til at stå der. Så det prøver vi lige at lade være med. Sådan der, tredje kvartil. Og så vores største værdi, det er max. Og det er også fra liste A1 til A26. Og så omdøber jeg lige den til største værdi. Og så har jeg altså alle mine fine begreber på her. Yes.